på, altså alle de etablerede partier stort set accepterer præmisserne for den globale økonomi, og at vi savner nogen, der taler tydeligt imod den tendens, og at mange af de problemer kan vi slet ikke løse på dansk plan. Altså det handler om, at der bliver samlet en global koalition bag nogle globale ændringer, før end vi faktisk meningsfuldt kan ændre tingene i Danmark. Ja. Jeg har faktisk skrevet en artikel her for et år siden i Fokus, den nye blad, som netop stiller spørgsmål, hvor længe kan man komme alene i for eksempel Danmark til at være bæredygtig? Og min konklusion var, at der er visse ting, vi kan gøre, men det egentlig var ikke begrænset af vores medlemskab i først og fremmest i Verdens Handelsorganisation, og i anden række også i EU. Mest den første, fordi i WTO det er ikke muligt at for eksempel fortolde produkter, der kommer fra udlandet, som har en lavere miljøstandard, end vi har herhjemme. Resultatet er, at det nuværende system belønner de virksomheder, som misbruger naturen, og det straffer de virksomheder, som prøver at være mere bæredygtige. Fordi de multinationale selskaber, der som ikke har nogle sociale eller miljømæssige aspekter til sig, de kan underbyde. Og de fleste købere, forbrugere, de tænker kun på den umiddelbare pris, de skal betale for produktet. De tænker ikke på alle de indirekte priser, omkostninger, som vi påfører et samfund. Blandt andet i en forringet velfærdsstat. Nej, og det er vel sagens kerne, altså når det kommer til økonomi, at der i den nuværende økonomi er en masse skjulte omkostninger indregnet, som enten havner til miljøet, eller havner hos fremtidige generationer, eller havner hos svage befolkningsgrupper i udlandet, børnearbejdere eller lande, som har en økonomi, som gør, at man kan betale meget lidt. Ja. Altså helt til, man kan sige, at dem, som har betalt de største priser, har vist været udviklingslandene, som vi har også haft fordel af. Vi har udbyttet dem her i de vestlige lande, men vi har udbyttet dem så meget efterhånden, at de kan næsten ikke opretholde en acceptabel levestandard. De kan ikke opretholde nogen form for, hvad skal vi sige, lokale små industrier, hvor de kan have en tilfredsstillende liv. Så derfor de begynder at migrere op mod Europa. Altså, på en måde er den migration, vi siger i det, den presse, det er så også en del det er et direkte resultat af den politik, vi har ført de sidste 100 år. Men er det ikke også, jeg synes, jeg har hørt, at ikke bare har vi ført en meget hård politik mod, men der har været sådan, at den amerikanske regering har haft, der var en interessant bog af en fyr, der hed Perkins, The Confession of a Corporate Hitman, eller noget i den størrelsesorden, som simpelthen handler om, en economic hitman. En economic hitman, ja. Hvis ikke de her lande makkede ret i forhold til at tage nogle store lån til dæmninger og alt muligt andet, de ikke havde brug for, som gældsatte dem og tvang dem til at blive hvad kan man sige, så sendte de simpelthen mordere ind for at myrde deres ledere. Altså, ja, der har været visse tilfælde. Han nævnte det der med Trujillo i Panama som et eksempel på det. Men han fortæller også i den bog, som er meget afslørende, så han arbejder for Verdensbank, med en af de store amerikanske konsulentfirmaer, som får de store kontrakter fra Verdensbank. Og han fortalte, hvordan han først blev ansat, at han fik at vide, at hans opgave, det var at forgælde de udviklingslande, således at de kunne manipuleres, når USA havde behov for nogle stemmer i FN, eller når de havde behov for nogle billige varevarer osv. Og det var ligesom en sammensværgelse mellem de vestlige banker og en korrupt elite i udviklingslandet, som arbejdede sammen for at ligesom holde den store befolkning ned. Og det her, det er jo ikke hearsay. Altså det er en person, der simpelthen fortæller hans egen historie om det, han har gjort. Ja, han siger, det er sådan er Verdensbankens politik. Og der må man jo sige, at hvis der har været sådan nogle mekanismer på spil i dannelsen, at det som der er nogen, der kalder odious debt, altså odious debt, det vil sige det gæld, som er i virkeligheden nogle folk i udviklingslandene har på sig, mens vores befolkning har aldrig givet deres tilsagn. Så de rige ledere har fået nogle penge, ja, de rige ledere har fået nogle de skal betale regningen. Og det er vel også et eksempel på, hvordan at profitten havner et sted, og regningen havner et andet sted. Helt præcis. Og hvor man må sige, jamen, der er jo ikke anden vej ind i det her, end at sige, at vi må rydde op i alt det her. Der er en masse af den her gæld, der må eftergives,
at tabet må placeres et eller andet sted i Vesten, måske hos amerikanerne. For det. Og vi er nødt til at ændre vores bistandspolitik, efter min mening også. Jeg mener også, den har også spillet for lidt. Fordi vi tænker alt for meget i, hvad kan vi få ud af det? Hvilke procentdel af de penge, vi får vi tilbage i form af konsulentkontrakter og lignende, i stedet for at sige, hvad er det, de har mest behov for? Og det, de har mest behov for, det er blandt andet at producere deres egne essentielle varer. De skal producere deres egen fødevarer, de skal producere deres egen boliger, deres egen tekstiler. Bare de kan begynde med de 3 ting, i stedet for at importere dem fra Europa og USA, så var de på vej til at have et samfund, som kan stå på egen ben. Ikke? Og hvis ikke vi gør det, så vil de blive ved med at komme op i Europa.